Ej, det er nok. Ja, det er også sige. Hvad vil du sige? Hej. Hej. Er du optaget video? Nå, okay. Godt. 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 Må man godt bruge det her? Optager du sådan? Ja. Okay, det var sådan. Skål. Dula, hvis du vil køre den, så kører jeg lige med her. Irish Coffee Drinking Hotel. Er den god, Dula? Hvor er den stærk. Dula er glad? Ja, Dula er glad. Dula Irish Coffee? Dula er glad. Dula er glad. Det er glad. Meget fint. Meget god. Jeg er også glad. Nå, værsgo. Du taler over til. Jeg er også glad. Skat. Er Angelika glad? Jeg er også rigtig glad. Nå, det er godt, skat. Ej, kan du huske den? Hey, Dula, hvordan slukker man det der? Den store. Okay, og så har vi slukket nu. Det er